Jeg hedder Naomi. Hvad hedder du? Jeg hedder Sofie. Hvilken klasse kommer I fra? 8 nu. Ja, 8 nu. Hvad er det, I laver her i det her Lego-projekt? Vi markedsfører markedsting, så vi laver lidt design med tøj og stof og så videre. Vi laver meget af det sådan kreative. Ja. Og hvad går det her Lego-projekt egentlig helt ud på? Altså det går ud på, at der skal der skal sådan konstrueres en robot, der så skal kunne køre sådan nogle forskellige opgaver på en bane, og så samle point, og det er så en del af konkurrencen. Og så skal man så også lave en fremlæggelse, hvor man har forsket om det emne, man nu har fået, som i år er trash. Yes. Hvad synes I om det her Lego-projekt? Det er meget spændende. Vi var også med sidste år, og det virker meget større i år, og det er også rigtig koncentreret arbejde, og vi har fået rigtig meget tid til det, og det er bare super spændende at deltage i sådan noget her, fordi det er også rigtig stort. Det er en rigtig stor oplevelse at være med til det og kunne forske om emner som trash og skrald. Ja. Okay, det lyder spændende. Jeg håber, I kommer til at lave jeres projekt ordentligt, og at det kommer til at virke. Tak!